Her ses et andet eksempel med en let distoverteret -8. Den kliniske situation ses her med en delvist frembudt -8. Og det radiologiske billede ses her med en ganske let distovertering og ikke de store rodafbøjninger. Incisionen indledes ved -6 og forlænges som rendsnit tværs over papillen til -7 og med aflastning op af ramus forkant. Bemærk, at der ses lidt pus ved incisionen, som ikke har givet anledning til infektionstegn. Herefter startes rugineringen mellem 6'eren og 7'eren ned over knoglen og bagud mod den delvist retinerede -8. Snart lappen er tilstrækkeligt løs, indsættes en sårhage, og rugineringen kan fortsættes distalt. I dette tilfælde vælges at fortsætte rugineringen helt ind rundt om distalt på den delvist retinerede -8 for at kunne beskytte nervus lingualis fuldstændigt. Herefter foretages knoglefjernelse fascialt for den retinerede tand. Når der skal fjernes knogle distalt for den retinerede tand, er det nødvendigt at beskytte nervus lingualis med en rugine. Dette ses her, hvor ruginen fungerer som beskyttelse, således at boret ikke kommer til at beskadige nervus lingualis. Herved kan der fjernes knogle distalt fra tanden, og der foretages nu en let elevering på -8. Som det ses, bevæger tanden sig relativt hurtigt bagud, men stopper herefter. Og det er nødvendigt at foretage en deling af kronen fra roden, hvilket ses her, hvor delingen af kronen påbegyndes. Delingsretningen af kronen ses her illustreret på røntgenbilledet. Der foretages en let skrå snitflade, hvorved det er muligt at frakturere kronen af med en elevator, og kronen kan fjernes med knogletangen. Herefter inspiceres roden, og der foretages en let supplerende knoglefjernelse svarende til den mesiale trekant op mod -7. Herefter kan rodkomplekset eleveres ud i et stykke. Kan man se där att den går ut sista avståtandet, för det är lite det som är poängen alltså. Ja. Så den är så himla. Bemærk, hvorledes rodkomplekset søger betydeligt distalt under eleveringen, hvilket nok var årsag til, at tanden ikke kunne fjernes in toto. Årsagen hertil er den relativt beskedne afbøjning på roden. Her ses krone og roddel. Bemærk den skrå snitføring igennem tanden. Herefter foretages almindelig sårtoilette med adskillige skyldninger med saltvand, og sutureringen kan påbegyndes.